Intentionen bag Aduo 7 var at skabe en brændeovn med et stort regulært brandkammer, men samtidig få opblødt linjerne, så det ikke bare var en firkantet ovn. Og faktisk så var det en tennisbold, der gav mig grundideen til brændeovnen. En tennisbold den er jo samlet af 2 stykker, der ligger op langs med hinanden med en tydelig samling imellem. Og på samme måde så har Aduo 7 en tydelig todeling, hvor vi har sider og front som den ene del, bund, ryg og top som den anden del. Og i samlingen der har ovnen en bred luftspalte, som både understreger delingen, men også hjælper med at lede konvektionsvarmen. De har givet ovnen en lethed og et unikt udtryk. Faktisk så unikt, så Aduo har opnået designbeskyttelse på ovnen. Aduo 7 har sideglas, for det er et stort ønske, at man kan se mest muligt af ilden. Og det giver altså fantastisk indkig til flammerne, og det er også med til at opbløde linjerne på ovnen. Selve glasset holdes rent af et effektivt rudeskyld, som forhindrer soden i at sætte sig på ruden. Bag glasset så gemmer der sig et avanceret forbrændingssystem. Det sikrer en miljøvenlig og effektiv forbrænding helt uden besvær. Som alle andre Aduo-brændeovne er Aduo 7 udstyret med Aduotronic automatik. Med et enkelt træk aktiverer man automatikken, og så sørger den selv for at regulere luften, så man får den helt rette mængde luft til den ideelle forbrænding. I det daglige giver det bare en helt let og enkel betjening, og gevinsten er samtidig op til 40% mindre brændeforbrug.